har set dig, men jeg lader som om jeg ikke har set dig. Det er okay. Allan, han sidder derovre. Og vi var ude og besøge Allan, som sidder over i baren. Vi mangler følgespotten. Og Allan har en bodega, der hedder Bodega Striben. Og vi mødtes, drak en kokjo, for vi var i bil, og snakkede med Allan. Og var meget rørt, da vi tog derfra. For det der begreb, en bodega, og det der med at have et sted i en by, hvor folk kan gå hen og bare sætte sig ned og være og drikke en øl og hilse på nogle gode mennesker, det er simpelthen en gave til samfundet. Så det ikke kun er papirarbejde og tal, det hele går op i. Og noget af det, som vi blev meget ramt af, det var også, at Allan han hjælper enormt mange mennesker, hvis der er noget, de ikke kan finde ud af, alt det der på internettet og betale regninger og bare åbner sin dør for alle. Og det gjorde du også for os, da vi kom og spurgte, om vi måtte spille en sang. Og der er et omkvæd i den her sang, der siger, jeg har aldrig arbejdet så meget, jeg har aldrig tjent så lidt, og jeg har aldrig været så lykkelig. Og det er citat fra Allan og den snak. Den kommer her. Jeg kender alle hemmeligheder i den her by. Det er mig, der lægger øre til det, ingen må høre. Jeg har aldrig arbejdet så meget. Jeg har aldrig tjent så lidt. Og jeg for enden af barn sidder stiv på sin faste plads. Ind ad døren kommer Kjeld med sin værktøjskasse. Kommunen ringer og spørger efter Gunnar igen. Jeg siger, han sidder